den, din fed nørd. Pupi, lad mig nu være et fred for helvede. Jo, Morten, jeg leverer nu. Din bøsse. If it was your boyfriend, I never let you go. You could take it. Morten, du skal tage det her op nu. Morten, skal jeg slå dig? Nej. For sent. Bubi, hvad med at skrue lidt ned? Morten, lad mig nu være i fred, du er mega irriterende. Skal jeg lade dig være i fred? Bubi, nu skruer jeg bare selv ned. Morten, hvad fanden laver du? Morten gider ikke lade mig være i fred. Jeg vil bare se fjernsyn, men så sparkede Morten mig 3 gange i maven. Morten, er du fucking dum, eller hvad?